Den der, den hedder Damixa, siger Gitte. Og det er vist en dansk vand herinde. Kan der gøre kur alligevel. Det jeg vil sige er, på det her tidspunkt, jeg kæmper ikke mod vindmøller, men jeg kæmper for, at møllerne skal stå i en afstand, hvor de ikke unødvendigt ødelægger menneskers livskvalitet. Vindmøller er en gene, og derfor må man også balancere fordele og ulemper. Det er religion at tro, at vindenergi hindrer klimaforandringer. Det er begær, der får dansk vindindustri til at presse kommunerne med propaganda. Her er det faktisk. Dit Lev Engel, tidligere direktør for Vestas, og et par håbefulde politikere. Hvad kan vi må gøre med det? Og jeg mener, religion og begær medfører bedrag. Og der er noget, der er selvbedrag, så det er ikke noget, jeg skal antages for. Det er Ribe, ved I nok. Nej, det ved I ikke. Ja, så det er jo ikke første gang, at vandet står lige. Vindmøllens betydning for klimaet, det er tanken om vindenergi, der uden større omkostninger frigøres for forurenende brændsler, er fortryllende. Det bedrager at tro, at det gavner klimaet. Produktionen af vindenergi skal først og fremmest mindske udledning af CO2. Der er problemer. Strøm kan ikke læres, derfor kræves backup, og backup det er jo så til videre fossile brændsler. Vind kan ikke dække verdens energiforbrug. I dag producerer vind svarende til 4% af dansk energiforbrug. Ikke elforbrug. Energiforbrug er 8 gange så stort som elforbrug. CO2-kvotesystemet fungerer ikke. CO2-kvotesystemet er tilladelsen til at udlede 1 tons CO2 om året. Det er en kvote, og det er noget, virksomheder, energivirksomheder skal købe for at få lov til at fyre f.eks. kul eller gas af. Det danske elmarked forsynes fra kraftværker, import, vedvarende energi som vindmøller, sol og vand. Strømmen går til forbrug og til eksport. Her kan et eksempel, som jeg tror svenskerne virker noget ved i øvrigt. Men i 2012, der var 14% af det strøm, vi forbruger, kommer fra atomkraftværker. Og jeg håber, jeg har vist så meget entusiasme, at I kan forstå, at når der ringer en ung mand klokken 9 om aftenen og vil sælge mig for gul energi, og han garanterer for, at den strøm, jeg får, hvis bare jeg køber den ved ham, det kommer fra vindmøller. Det var ikke nogen god samtale. Verdens kulforbrug øges dag for dag. Det er noget, man bliver nødt til at forholde sig til. Sådan er det. Vi kan sige, at det er fint med vindmøller. Sæt vindmøller op. Vi skal redde klimaet. Vi har ikke noget forhold til klimaforandringer overhovedet. Men jeg kan se, at verden bruger mere kul eller mere gas. Og så hjælper det ikke noget. Kulforbruget steg markant i Danmark. Energistyrelsen skrev i 2013, steg forbruget af kul med 35,3% i første halvdel. Hvis man tager globalt, internationale energiagentur skrev i december helt konkret ventes forbruget at stige med 1,2 milliarder tons frem mod 2017. Man skriver videre, stigende pris på naturgas og nu betydelig pris på udledning af CO2, det var CO2-kvoterne. Da man lavede energiforlig i 2012, så blev en kvote beregnet til 270 kroner, og den koster i dag 30 kroner. Derfor er det blevet billigere at fyre kul af, derfor vælger man kul også frem for gas. Også en lang række europæiske lande til at brænde mere kul af. Spanien har øget med 35%. Storbritannien 65%, Storbritannien 35% og Tyskland 8%. Det var også fra Børsen i november 13. Danske ingeniører vil med i tysk kulværksbund. Man har planlagt for 35 milliarder kroner nye kulkraftværker i Tyskland. Neurath, det er selvfølgelig et sødt eksempel, men det er Europas største kraftværk. Og man ombyggede, på et tidspunkt var det et gaskraftværk, og så har man ombygget det til kul. Og når man går fra gas til kul, så udledes der 50% mere CO2 ved den samme antal kilowatt. Og der kan man se, 34,5 millioner tons udleder den
Danmark er cirka 50 millioner tons, udleder vi om året. Det her, den har altså givet 35 millioner tons. Bare ét kulkraftværk. Og derfor postulerer jeg, at det kulkraftværk er ikke bygget ombygget på grund af mangel på vindenergi. Det er bygget på grund af vindenergi. Altså, der er ikke grund til at lave det om. Det er jo kun fordi kul bliver så billigt at fyre af. Ingeniøren i 2013 kommer ind på, der er en befolkningstilvækst. Mennesker bruger CO2, udleder CO2 per hoved. Og jo flere mennesker, der er jo mere CO2 i princippet, må der udledes. Og der mener man, at vi i dag er vi cirka 7 milliarder, og så kommer frem til 9,6 milliarder i 2050. Hvis vi prøver at se på, hvad udleder hver enkelt hoved, så tager vi har Europa her, og det er cirka 8, og det er også det, vi 8 tons per indbygger. Det er sådan standarden for EU. Og hvis man så ser på de her lande her, som er utrolig mange, og det er det, man kalder udviklende lande. Man kan regne med, at udviklede lande, det er 85% af jordens befolkning, mens de udviklede lande, det er de resterende 15%. Når de her mennesker kommer op på samme levestandard og samme industrialisering, som vi har i Europa, så vil de komme herhen alle sammen. Hvad betyder det? Hvis man prøver at se nogle statistiske tal, så kan man se, at i de udviklede lande, der er et tal, det er ikke CO2, det er kun kulstoffet, det er 3,0 tons per hoved. Og ved de udviklede lande, der er 0,9. Og som en pudsighed, så kan man se, at skibsfart, det er 5,7. Det vil sige, at det er meget stort, det er cirka 10% af jordens udledning kommer fra skibsfart og fra fly. Hvis man regner lidt på det, så siger 15% af jordens befolkning, det er jo 3 per hoved. 85% det er 0,9 per hoved. Og så kan man igen se, 5,7% af udledningen kommer fra luftfart og søfart. Når de får samme, hvis de fik samme levestandard og samme industrialisering som os, så vil det øge udledningen med 2,5 i forhold til, hvad det er i dag. Hvis man så tager befolkningstilvæksten fra 7 til 9,6 milliarder, så er det en faktor på 1,5. Det vil sige, at man kan forvente en faktor, øget faktor, udledning af CO2, kan i 2050 være øget med en faktor 3,5. Der kan komme effektivisering, der kan komme mange ting. Men med med den befolkningstilvækst og den industrialisering, den øgede levestandard, man oplever, der vil udledningen øges med 3,5. Det hjælper da ikke noget at sætte møller op på Lolland. Hvis man ifølge energiforlig, så har man planlagt et antal møller, sat man dem op, vil det spare et antal kilo CO2 eller ton CO2. Og den effekt, som man får ved at sætte de møller op på land, som man har planlagt, den er væk på 9,5 time. På 9,5 time er befolkningstilvæksten øget så meget, at den CO2, man kan spare over 25 år, den er væk. Som en lille ting, så har man altså igen ca. 50 millioner ton CO2, regner man. Og så glemmer man bare, at dansk skibsfart udleder 34 millioner. Det er slet ikke regnet med nogen steder. Og for at vise, hvad egentlig snart en eller anden videnschef, Torben Schmidt fra Concito, skriver, selv i det mest optimistiske scenarie vil vi stadig få en fordobling af energiforbrug. Og det er det, man kalder miraklernes scenario. Uden effektivisering taler vi om 3-4 dobling. Kyoto-aftalen. Det er jo sådan, at Kyoto-aftalen binder landet til at foretage nogle besparelser i CO2-udledningen. Og der er det sådan, at de lande, der ligger over, de er ikke med. Kina, USA, Indien. De har ikke bundet sig af Rusland og Japan. Det er sådan, at kun lande svarende til 15% af CO2-udledningen er bundet. Det vil sige, at 85% af den udledning, der er,
det foretag, der kommer fra mennesker, som overhovedet ikke er bundet af nogen aftale. Igen for at stille i lys, hvad er det, vi laver herhjemme? Hvad gavner det klima, som er et globalt problem? Hvis vi tager energiaftalen, som blev lavet i 2012, så vil man sætte 1800 megawatt landvindmøller op. 1800 megawatt. Jeg ved, hvor mange I har planlagt ned på Lolland, men hvis man tager, at der er 98 eller 100 kommuner, så er der altså 18 megawatt. Det er under 6 møller per kommune. Der, hvor jeg kommer fra i Sydjylland, der er alle gået mok med 200 megawatt, 150 megawatt i alle kommuner. Men det, der er for i forliget, for at opfylde de 50%, så siger man, at det er 1800 megawatt, der skal sættes op, og samtidig skal 1300 megawatt tages ned. Det er 500 megawatt i overskud. Nu er det sådan, at de møller kan ikke tages ned. Det kan være, at de bliver for gamle, det kan være, at de... Men man kan ikke ekspropriere dem, det har man aldrig gjort. Og hvad er det egentlig, der er sket? Igen, der har man det der... Det er jo 500 megawatt i overskud. Og så har, kan man se, i udgangen af januar 2015, der var der sat 641 megawatt op og nedtaget 89 megawatt. Det vil sige, allerede nu har man, inden man har sat flere op på Lolland eller hjemme med mig, har man altså allerede overskud i forhold til energiforliget. Disse yndige mennesker. Opsætning af 1800 og nedtagning af ældre møller svarende til 1300, det er 500 overskud. Hvis man forestiller sig, at man sætter 1800 megawatt op, så vil det koste 1,4 milliarder i tilskud om året. 1800 megawatt, det vil koste 1,4 milliarder årligt i tilskud, PSO-afgift, som det hedder, til videre. Og der får man altså en CO2-besparelse, som blot er en CO2-kvote, en tilladelse til at udlede CO2, den eksporteres blot til Polen og Tyskland, som har rigelige mængder af kul. Det vil sige, det gavner ikke klodens klima, det gavner kun det danske regnskab. 500 megawatt i overskud. Hvis man ser, hvad betyder 500 megawatt, som altså er brugt på 9,5 time. CO2-besparelse for 500 megawatt, det svarer til 1,1 million kvoter. Og med dagens pris, så kan det købes for 32 millioner kroner. Og så kan det smides væk. Hvad er også kan købe en kvote, hvis man vil. Med planlagt udbygning af vindmøller, de har ikke nogen indvirkning på CO2-udledningen. I stedet for at betale 1,4 milliarder til møllerne, der ikke gavner klimaet, så kunne man blot få 32 millioner fjerne tilsvarende forurening. Konklusionen er, det er de miljømyndigheder, der kommer ind på de tunge fyre, miljøøkonomiske vismænd. Dansk støtte til vindproduceret el har ingen direkte effekt på klimaet. Bundlinjen er, at CO2-udledningen i Europa over tid ikke afhænger af antallet af danske vindmøller, men er det udstedt antal kvoter. Det siger de miljøøkonomiske vismænd. Og de fortsætter, at nogle fremfører, at Danmark bør være et foregangsland og støtte vedvarende energi i kvotesektoren, selvom det ikke har en direkte effekt. Det var fandme dårligt. Det er da kun idioter, der ikke slukker det. Selvom det ikke har en direkte effekt på CO2. Det kan også være, at Danmark ved at gå foran kommer til at vise, at det er forbundet med betydelige omkostninger at gennemføre en ekstra grøn omstilling. FN's klimapanel. Grønne løsninger alene vil ikke kunne afværge en truende klimakatastrofe. Selv hvis vi sætter alle kræfter ind med at udbygge med sol og vind, er det ikke nok. Derfor må også kontroversielle energiformer. Nå. Som skifergas, atomkraft og lagring af CO2 i spil, hvis det skal have en chance for at redde kloden. Så er det min holdning. I stedet for at støtte dansk vindindustri uden gevinst, mulighed for at investere milliarderne i udvikling af alternative energiformer, men man bliver nødt til at sige, jamen, vi kan ikke med vind redde klimaet. Så må man finde på noget andet, og man kan også sige, som heller om ved siden af en slet ikke ramme,
Men altså et eller andet sted, hvis man vil noget med klimaet, hvis man vil noget med sine børn og fremtid, vi er nødt til at sige, hvad gør vi i stedet for? Og der kunne man for eksempel forske, finde andre. I dag er det sådan, at man bruger 7-8 milliarder i PSO'en, den går til støtte til vindmøller, vedvarende energi, mens 200 millioner kroner til videre bliver brugt til forskning i andre energiformer. 200 millioner, ikke andet. Og det har man planlagt at tage væk i 2015. Man kunne investere i forskning, lagringsmuligheder, havvindmøller, der kan klare sig uden støtte, kystsikring med videre. Ham der, han klimaforandringer, de sagde godt nok, at isen vil forsvinde, men hvor blev vandet af? Det er bedrag at tro, at naboer til vindmøller ikke kan blive syge. Der har vi igen den, der jeg tillader mig at tage en gang til. Det er bedrag at påstå, at vi ikke har viden om sygdom. Der har jeg igen en lidt anden udformning, igen med vindmøllestøjen er mere generende. Og der har man lavet en undersøgelse med både internationalt med talrige mennesker, men også den jyske analyse. 30% af naboerne sover dårligt. Og der er igen talrige undersøgelser, som konkluderer internationalt under 35 decibel. Man skal ud på 2 km, man skal ud på 1,5 km. Af de, der bor i nærheden, i afstanden, altså 4-6 gange højden, der har 29% søvnproblemer. Og der har man store undersøgelser, for eksempel med, hvordan kvaliteten og kvantiteten af søvn sammenholdt med sukkersyge. Det er en undersøgelse med 107 patienter. 107.000 patienter. Altså noget, vi aldrig i Danmark kommer i nærheden af. 107.000 patienter. Der kan man se, hvor meget det øges i forskellige slags former for søvnforstyrrelser, 28%, 57% osv., op til 84%. Hvis man vågner for tidligt, så er det ikke rart at være en voksen mand. Igen har man lavet de samme undersøgelser med hjertekarsygdomme i forhold til søvnvarigheden, og det er på 474.000 mennesker, man har samlet sådan en undersøgelse, og der viser, at der er 50% øget risiko. Vi behøver ikke nogen undersøgelse. Vi ved i forvejen, at 30% sover dårligt, og vi ved, hvad der sker, når man sover dårligt. Vi kan ikke stoppe udviklingen på grund af manglende viden. Nej, det har vi set. Det er bedrag at tro, at vindindustrien ikke kan kontrollere den information, politikere modtager. Hvad kan vi gøre? Det er noget, der hedder Viden om Vind, som er et flittigt firma, som overordnet mål til at bidrage til, at det er den viden og vind vil ofte være dem, der kommer ud til forvaltningerne. Og det er der, man samarbejder. Og det er deres opgave, opstilling af nye bidrag til opstilling af nye vindmøller i kommunerne, sker på et veloplyst grundlag med henblik på at fremme et godt naboskab. Og hvem står så bag? Og det ligger de ikke skjult på, men det er altså en sådan virksomhed, som klar har til opgave at promovere opsættelse af vindmøller. Det er der, man får sin viden fra i kommunerne. Henrik Winther arbejder i Viden om Vind, og han skrev i en kronik i Randers i 2012 med hensyn til helbredsproblematikken, er der lægefaglig dokumentation for, at vindmøller ikke er skadelige. Det er den måde, man informerer på. Der er aldrig nogen læge, der har undersøgt det, og det er bestemt aldrig lavet videnskab omkring det. Det er løgn. Der har vi Asbjørn Bjerre igen. Det er ikke videnskabeligt læge for at hævde, at der er sammenhæng mellem vindmøllestøj og helbredsrelateret følgevirkning. Nej, det er aldrig undersøgt. Der har vi et eksempel på. European Energy, de huserer også lidt her omkring og ved Næstved. Og det er deres hjemmeside. De har boet sammen med, på samme adresse som 149 andre selskaber med sol. Hernede på Lolland, der er der sol 1, 2, 3 eller 4 eller et eller andet. Det er European Energy, der har det. Og så kan man se deres hjemmeside. Specielt kig dernede. Så laver man en undersøgelse med Kræftens Bekæmpelse, som er sat i gang for at se, hvad er der problemer. Og sandelig er de begyndt at støtte Kræftens Bekæmpelse. Så meget for uafhængig forskning, det er cirka noget galt, men det er ganske påfaldende, at en kæmpe
på, hvad der sker. Lavfrekvent støj, siger Møller. Lavfrekvent støj vil blive et større problem med større møller. Det vil ikke populært. Så vil Jan Hylleberg fra Vindindustrien, han skrev til dekanen, som er chef, var chef for møller, at man står midt i en faglig udredning, og så gør Aalborg det mere kompliceret ved offentlige at tage debat op. Det er stærkt beklageligt og uden respekt for den faglige proces. Ja, hvad skete der så? Og under ansættelsestop, der ansætter dekanen to lektorer med samme arbejdsområde som professor Møller. Vestas forærer en aflagt supercomputer, det var Danmarks hurtigste på det tidspunkt, til dekanen, chefen for Møller, Eskild Holm Nielsen, han modtog denne supercomputer af Vestas. Den 26. marts fyres Møller efter 38 års tjeneste, slutter af som professor i akustik, Danmarks eneste. Og der har vi dekanen, som holdt møde den 27. dagen efter, og han var hovedtaler i årsmødet på Vindmølleforeningen, livlig debat. Eskild Holm Nielsen talte for et tættere samarbejde mellem industri og forskningsinstitutioner. Så dagen efter Møller blev fyret. Det bedrager tro, man kontrollerer senere med møllerne. Man kender ikke gildstykket, det har vi haft, det har jeg jo selv haft, det er det i. Det er bedrager at tro, at den nye undersøgelse vil afsløre problemerne. Og hvad er der galt med den nye undersøgelse? Der har vi igen en ung mand, som er i kørende fra Hans Christian Schmidt til et samråd. Undersøgelsen kan ikke stå alene. Sundhedsministeren siger højt og tydeligt, at denne undersøgelse kan ikke stå alene. Men jeg skal garantere for, når resultatet det kommer i maj 2016, så går kommunerne i gang. Det man gør ved sådan en undersøgelse, det er, at man siger, at der er en mølle, eller en gruppe mølle, møller, og så tegner man en cirkel rundt om for at grænse naboerne ind, og denne cirkel kalder man støjudsendelsesarealet. Der er ikke nogen, der ved, hvad det er. Tager man en jysk analyse, så er der altså formentlig ud til 2 km afstand. Og så tager man og lægger en cirkel udenom igen, og det er dem, man sammenligner med. Det vil sige, at man forudsætter, at hver eneste menneske, der bor lige uden for den grænse der, har ikke nogen gener. Måske dumme. Et eller andet sted, så er det en fuldstændig forkert måde at lave statistik eller videnskab på. Det kan man ikke sammenligne. Og der bor utrolig få mennesker herinde, og der bor rigtig mange herude. Mette Sørensen har udtalt sig, det er en dame fra Kræftens Bekæmpelse, en dygtig dame, som har lavet en undersøgelse omkring trafikstøj, og hun står for denne undersøgelse, som er sat i gang. Hun udtalte sig til TV Syd i 13. Men ikke engang Sundhedsstyrelsen vil kunne besvare spørgsmålet, når en rapport om vindmøllers påvirkning ser dagens lys i 2015. Det fortæller Mette Sørensen fra Kræftens Bekæmpelse, som står bag undersøgelsen. Så enkelt er det. Der har vi en fyr, en overlæge og professor ved Aalborg Universitet. De første kæmpe vindmøller blev opstillet i 2010, og i rapporten regnes færdiggjort i 15. Men der vil gå mange år, før den samlede effekt på helbredet kan analyseres. Så meget for den undersøgelse, der vil aldrig vise noget som helst. Vindmøller støjer, støjstrækkernes styrke giver sygdom. Spørgsmålet er kun, i hvilken afstand møllerne skal stå. Det bedrager tro, at kommunen skal sætte møller op. Kommunen har i 2009 lavet en aftale med, der var en aftale med KL og regeringen, at KL forpligtede sig til at afsøge, om der er kommuner, der ønsker, og som er i stand til at løfte en relativt stor del af målsætningen. Altså KL forpligtede sig til at afsøge, om der er kommuner, der ønsker, så meget for jeres kommune skal. Det kommer Hans Christian nok ind på. Hvis vi tager Kommunernes Landsforening her, så har jeg spurgt Kommunernes Landsforening med hensyn til, at jeg vil bare bekræfte, at vi er i mål. Kommunernes Landsforening spurgt på deres, i Kommunernes Landsblad, har jeg sagt. Man kan sige, at kommuner med deres lokalplaner allerede har hjulpet regeringen med at indfri deres 2020-mål. Og der kommer man så ind på, at der har de kun 474 i overskud, men det er så i 2014. I dag er der over 500. Så kommunerne siger selv, at de er nået mål. Kommuner vil opsætte møller, fordi de mener, at det skal de ifølge energiforliget. Man vil opsætte 500 ekstra
energiforlig, ville hver støttekrævende mølle, man sætter op i dag, resultere i, at man nedtager en tilsvarende kapacitet, der ikke kræver tilskud. Så fortsætter man med det her, overholder man, at man vil nedtage lige så meget, man sætter op, så vil det man vil kun sætte nogle møller op, der kræver støtte, og tage nogen ned, som ikke kan støtte. Det er der idioti. Det er bedrag at tro, at kommunen bliver grøn, og det er mit postulat. Ved godkendelse af et mølleprojekt udskriver byrådet blot en regning til Danmarks skatteydere og elforbrugere på en formue, der udbetales til lodsejere og vindmølleopstillere, hvorefter kommunen, borgmesteren kalder kommunen grøn, men uden nogen effekt på klimaet. Vi er altså næsten i mål. Der er 5 år at vente. Energiforliget, det er først i 2020, det skal være opfyldt med 50%. Bedre vindmøllebekendtgørelse, styr på CO2-kvoterne, teknologisk fremskridt på havet, fjernelse af tilskudsordninger, lagringsmuligheder, arbejde med alternative energiformer på resten af verden med. Her skrev man, det er Jan Hyldeberg, direktør for Dansk Vindmølleindustri, i 2014. Det ser meget sløjt ud. Der er ingen tvivl om, at endeløse sammenbrud i Folketinget kombineret med en helbredsundersøgelse betyder, at relativt mange kommuner ikke tør sætte vindmøller op. Og det er herren der, der har lavet de sammenbrud. Vi har alle ret til rent vand, vi har alle ret til frisk luft, vi har også ret til ikke at deltage i